En katteejer er blevet meldt til politiet for dyremishandling og hærværk. På en lejet ejendom ved Vol har hun ladet kattene overtage stuehuset, som nu er totalt ødelagt. Dyrenes Beskyttelse hentede i dag de mange katte, som i flere måneder har levet i deres egne efterladenskaber. De er ikke så farlige. Kom du bare. Kom du bare. Katten her og flere af dens lidelsesfæller blev i dag indfanget af Dyrenes Beskyttelse. Gennem længere tid har omkring 80 katte levet et kummerligt liv på en landejendom ved Vol. Det er jo vandrygt i svær grad. Nogle af kattene har været i et forladt stuehus, andre i en staldbygning. Men begge steder har kattene bogstaveligt talt levet i deres eget lort. Det er meget skidt for katten, at de går sådan her. Og det er helt klart, at de bliver mere modtagelige for sygdomme også. Altså. Ja, kom så det. Kattene er racen bengaler, og kattenes ejer, som er opdrætter af de sjældne racekatte, ønskede i dag ikke at udtale sig om, hvorfor det er gået så galt. Men hun er gået med til at overgive nogle af kattene til Dyrenes Beskyttelse. Først og fremmest kan vi jo se til, om de fejler noget. Og så vurderer, der er rettere sagt, det dyrlægen, der vurderer, om det er noget, der nemt kan behandles, eller om de bare aflives for det. Men kattene er ikke de eneste ofre for opdrætteren. Indehaveren af ejendommen i Vol, Anne-Lise Toft, som til daglig bor i København, er knust over, at stuehuset er totalt ødelagt af kattenes efterladenskaber. Jeg ved da ikke, hvad der er gået galt med hende, men altså, hvordan kan man gøre sådan her mod andre menneskers ting? Sådan er jeg i hvert fald ikke opdraget. I dag gennemgik hun ejendommen sammen med en taksator fra forsikringsselskabet. Jeg har ikke været oppe på loftet. Jeg tør ikke åbne, så længe der er katte heroppe, så jeg ved ikke, hvordan det ser ud deroppe. Men hun har altså ruttet meget, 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 meget op. Hele gulvet her, det har været dækket af lort. Ejendommen var lige blevet sat i stand, inden katteopdrætteren flyttede ind i april 2008. Og herude, der har engang været sådan noget sart grønt, som passer til køkkenet. Og sådan så entréen ud før, og sådan ser den så ud nu. Sådan her har køkkenet set ud, og sådan ser det ud nu. Og også bryggerset er forvandlet til ukendelighed. Men noget billederne ikke kan vise, er den gennemtrængende stank, der fylder huset. Som taksator har Morten Rostock set lidt af hvert, men det her slår alt. Jeg har aldrig nogensinde været ude. Nu er vi ude og få lidt frisk luft, inden vi tager den sidste tørn ind igennem den næste halvdel af huset. Men nej, den stank, den er simpelthen ulidelig. Når katten er indfanget, bliver de kørt til et dyreinternat i Brande, og herfra prøver man at finde nye hjem til de katte, hvor det er muligt. Næste etape er jo at se, om de kan fungere i et hjem sammen med mennesker. Og hvis de kan det, så i begge tilfælde, hvis de er for syge, eller hvis de ikke kan fungere, så må de aflives for deres egen skyld. Ja, selvom katteejeren flyttede fra ejendommen ved Vol den 1. december, så har hun fortsat fodret kattene. Og Sada har fået en ny formand,